Det er muligvis den største trussel, vi har kæmpet imod. Heldigt, at vi har taget mega håndsmag! Hey, kan I holde en pause med kysseriet? Ja, klart. Vi ses senere. Titans, go! Kom nu, Titans! Vores buller er det eneste, der står mellem dem og verdens herredømme! Det er nu håndvægt, den her bonus! Vi er de brassede! Venner, vi skal løfte med benene! Der er ikke, der kigger på ens ben! Senere. Vi har mistet alting. Vores muskler var ikke stærke nok. Nej, Teen Titans var ikke stærke nok. Så er der intet håb. Der er håb. Håbet lever i os. For i dag stiller vi os i vejen for ondskaben. I dag sætter vi foden i jorden for retfærdighed. I dag sætter vi os på huk over for vores faldende fjender. For i dag er en ny dag. I dag er... Ben-dag! Lady Langben! Se dit ben! Lady Langben, du er tilbage! Jeres overkrop har svigtet jer. Kun benenes kraft kan redde verden nu.